Hæng voldtægtsmændene, lyder råbende fra ophidsede demonstranter uden for retten her i den indiske hovedstad New Delhi, efter at fire mænd her i dag blev dømt til døden for den brutale og dødelige gruppevoldtægt af en ung kvinde i en bus i december sidste år. Der bliver i gennemsnit anmeldt en voldtægt hver 21. minut i Indien. Men denne sag har på grund af dens brutalitet chokeret det indiske samfund, ført til omfattende demonstrationer og strengere straffe for voldtægt.